Hej alle sammen, jeg har Simon Væver med mig i dag i det her fantastiske show, Europaspejlerne, og Simon snakker om et fantastisk emne, der hedder Tal pænt til dig selv. Så velkommen Simon, del lidt kort omkring dig selv, så de får en lille følelse af, hvem du er. Jamen, ja, hej, jeg hedder Simon, jeg er stand-up-komiker og talkshow-vært på DR2. Jeg er 26 år gammel, jeg har lavet stand-up i 9 år, og jeg har gjort det til lidt en mission for mig, vi generelt ved hjælp af humor blandt andet skal snakke om de svære ting, snakke om tabuer, og generelt tale pænt til os selv. Nemlig, lige præcis. Og det hvor jeg fandt dig, Simon, som du ved, det var, at jeg så en YouTube-film, hvor at det er den mest sjoveste humor. At tørre tale om mit tabu og grine over det, tænker bare, oh my god, det er det bedste. Til dig selv, det får du muligheden for at grine af dig selv, af de tabuer, du har. Vi alle som har tabuer, og det er vigtigt at putte en belysning på, og det gør Simon til en guldstjerne. Så jeg håber, at du vælger at se det her show sammen med Simon og mig, og vi ses til det show. Hej alle sammen.